tror han ved ikke mere. Det bliver kanon. Velkommen til Jonas. Mark, er du okay? Hvordan har du det, Mark? Du må lige blive væk, men hold på med. Har du det godt? Har du det godt, Mark? Mark, jeg tror ikke, vi skal støde på 50 meter op. Med? Hurtigt interview, Mark. Ja, lige en hurtig kommentar, hvis det er Mark, hvordan føles det at blive væk, men hold på med? Gik det stærkt? Ved du hvad vi troede? Vi troede du ville bruge Yamamochi. Vi var faktisk klar på, at det var, du Yamamochi. Ja, vi troede du ville bruge Yamamochi. Dit Kitana-svær, det var vi faktisk klar på, at det var, du ville flyve lige op og slagte os alle sammen. Det er fedt. Mark, du var mega over det hele. Føles det ikke virkelig stærkt? Hold kæft, mand. Det der, Mark, du er Hey, vi er her på Idionerne, og hvis der har set det her lille indslag, så har I lige set, at vi har vækket Mark klokken cirka 20 minutter i 3 med en håndfuld mel.